Hvad så? Kan du huske, jeg snakkede om de der superstrukturer, som bare fortsætter ud? Det er sådan nogle romper, som ligesom... Jo, men altså... Hvis man nu forestiller sig, at man var en lille bitte, så kunne man sådan rejse rundt i det her blomkål sådan i en uendelighed, så man altid sådan kom til nye steder, hvor man aldrig havde været før. Nå. Prøv at se her. Hvor lang tid går der egentlig, før det virker? Ikke særlig lang tid. Jeg glæder mig. Det er egentlig vildt. Så billigt sådan nogle frimærker er, når man tænker på, hvor vildt man får det. Hvorfor er det egentlig, det bliver kaldt frimærker? Fuck, mand. Hvad sker Det er om, jeg har glemt at poste mit SU-brev, mand. Det er sidste dag i dag. Ved du, hvad klokken er? Hvad fanden sker der, mand? Hej Vi. Skal du ud og nyde det dejlige vejr? Det er også en dejlig dag i dag. Det gode vejr. Forresten, så holder vi havefest for alle beboerne her i opgangen på søndag. Havefest i alle beboernes opgang. Det vil være rigtig hyggeligt. Kigge med forbi. Det kunne være rigtig hyggeligt, hvis du kiggede forbi. Så håber jeg, du kommer på søndag til havefesten. Kan du så lade den hund være? Undskyld, ved du, hvad klokken er? Undskyld, ved du godt, hvad klokken er? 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 Luk, kan du høre mig? Ved du godt, hvad klokken er? Nej! Altså, hvis man nu bare lige havefest for alle, så kunne man sådan rejse rundt i det her blomkål, sådan en Dejlig dag i dag. uendelighed. Du skal også have taget dig en uddannelse, Emil. Find dig et arbejde. Og hvad med din gæld? Hvornår får du betalt den? Få styr på dit liv, Emil. Unge mennesker nu til dags. Jeg har aldrig kendt mig. Ungdomsløseri. Luk nu røven, dit røde svin! Du skal tage dig sammen, hvis du ikke vil ende som mig. Nå, hvad så? Hvad er det, du skal sende, hva'? Er det kærestebrev? Hvad er det? Er det brev til din kæreste, eller hvad? Hvad er det? Sig det nu. Er det noget hemmeligt? Rumpe efter rumpe bevæger vi os langsomt rundt i superstrukturen, for til sidst
at ramme kernen af blomkålet. Hej Emil. Hej. Hvad skulle du ikke have været ude med det der brev der?